Den sæsonansatte i gravpladsetaten er en vigtig ansat. Gravpladsetaten vil ikke kunne have klaret sig uden sæsonansatte. De er en vigtig del af vores indtægt, da vi sælger stelaftaler til folk, som har grave på gravlunden og kirkegårdene i gravpladsetaten. Det er dem, som sparer, vender bedene og planter, og altså, de gør den store forskel i løbet af sommermånederne, for at vi skal komme i mål. Det at være en ansat og sæsonansat i gravpladsetaten er jo en samfundsnyttig job. Vi har begravelser, udennedsættelser osv. Og det er jo aftaler, der ikke kan aflyses. Vi må til enhver tid være til stede på hverdagen i arbejdstidspunkterne. Vi har ikke muligheden for at aflyse. Det bedste med at være sæsonarbejder i gravpladsetaten er jo det at kunne jobbe ute og være i fysisk aktivitet. Og du kommer tæt på naturen og alltid hyggelige gæster som går forbi og er fornøyd med den jobben vi gør. Så det er veldig hyggelig. Hyggelig arbeidsplads.